hvor mere voksede mega, mega meget på mig. Hey, what you need, yeah. Man, I got it, wow. What you say, hey. We about it, get the cream, yeah. Why you slacking? Why you talking all the talk? Why you slacking? Why you talking all the talk? Boy, you capping. Mamoru Tjallo, 17 år, målmand, fra en pionet. Hvad gør vi? Nej, jeg havde spurgt dig lige, hvis jeg havde Oliver Jeppe, 18 år. Defensiv midtbane. Og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en gang til. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du psyket. Ja, nu er jeg psyket. Jeg psykede mig, mand. Prøv at starte med at fortælle mig om altså, din opvækst, og hvornår du startede med at spille fodbold? Jo, altså jeg voksede op inde på Østerbro, som min storebror og min far, i en lejlighed derinde. Så jeg altid egentlig elsket fodbold, og jeg startede i min barndomsklub, som hedder HB, som ligger inde ved Fælledparken. Mm. Og der har altid spillet, og dengang var det jo bare sjov at lege med ens venner, og så, ja. Og hvor gik turen hen derfra? På et eller andet tidspunkt, hvor du ville mærke, at du er okay god til det? Altså med mig, jeg har jo aldrig spillet lige i det miljø, så jeg skiftede til B93's andet hold, og har spillet der i et par år, og jeg kom aldrig op på førsteholdet, som er divisionsholdene og ligaholdene, som det hed. Jeg har altid bare været sådan underset på en eller anden måde, og jeg spillede egentlig også angriber dengang og kant, så ja, jeg har jo spillet mange positioner. Ja. Hvornår blev du målmand så? Faktisk rigtigt. Jeg fik først rigtig målmandstræning i U17. Første år, er det rigtigt? Ja. Det første år, jeg fik rigtig målmandstræning. Det er jo, hvordan finder man ud af så sent, at man skal gå for at spille kant angriber til at være målmand? Altså, jeg altid elsker det der med at hoppe rundt. Jeg kan tydeligt huske, der var yngre, der var hjemme sammen med min bror. Vi spiller altid sådan, kaldte det vandersalej, hvor det er bare strafsparkkonkurrence, hvor vi kan kaste den forbi sengen, og så skal man på at redde den. Og, ja. Var det en træner, der lige pludselig så det, eller var det dig selv, der fik den idé? Nej, det er faktisk mig selv. Jeg altid ved, at jeg var mega hurtig og god imod en til at drible. Og der er mange, der har sagt, at jeg skulle forblive med at være angriber og kant, men jeg har altid vidst, at jeg gerne vil være målmand. Ja. Så på U17-niveau, er det stadigvæk i B93? Nej, jeg spiller jo faktisk U15 på andet holdet. Mm. Og så sommeren op til U17, hvor det bliver U17-division i B93, der får jeg et nej. De vurderede ikke, at jeg var stor nok, og jeg var ikke dygtig nok til at være der. Så fik jeg så den her mulighed, fordi min bror spiller ude i Amager på U19-holdet dengang. Så fik jeg så mulighed for at komme til en prøvetræning i opstarten, og så gjorde det så godt derfra, og så tog tingene så egentlig fart derfra. Så du rykker dertil som målmand? Ja, ja. Så gør jeg. Hvad var det så, du kom ud til i Amager, på AC Amager Academy, tror jeg, hedder, ikke? Jo. Var det, du kom ud til så det? Jeg kom ud til et meget mere professionelt miljø. Lige pludselig så begyndte jeg at vaske tøjet. Vi træner mere. Træning er mere seriøst. Der er flere træner omkring. Så det var et ret stort skifte for mig. Ja. Ja. Hvordan gik det? Jeg følte i starten, det gik meget godt. Men jeg var bænket de første 5 kampe, tror jeg. Så måtte jeg klippe på, og så måtte jeg vise mit værd. Og så endte det så med, at jeg fik chancen og tog af den. Og så var jeg så første valg derfra. Ja. Og hvornår kommer Brøndby så ind i billedet? Altså, jeg får at vide, da jeg var første års, at det synes jeg var spændende. Men der skete ikke noget det første år. Hvorfor? Det har jeg stadig ikke fået svar på. Så er det først, jeg tror, det er op til sommer. Der er 2017, så året efter jeg kommer til Amager. Der får jeg ligesom at vide, at der er en interesse, og det kan måske godt blive til noget her. Og hvad tænkte du om det, efter at vide, blev valgt fra til U17-divisionen i B93, til pludselig at vide, at Brøndby er interesseret i dig? Det var urealistisk næsten. Det føltes jo, altså, det var meget specielt for mig. Også da det skete, trænede jeg meget med fra Amagers første divisionshold dengang, som også tilbød mig en kontrakt der. Og de ville gerne have mig til at blive, og så var der skete ret mange ting omkring mig der. Men jo, det var kæmpestort. Også klubbens størrelse selvfølgelig. Det var jo, ja, det var magisk.
Var der andre bejlere, du skulle tage stilling til? Ja, der var nogle klubber i Jylland, blandt andet Midtjylland, som jeg fik at vide havde interesse. Men Brøndby fik jeg at vide var konkret, og det var, de ville mig gerne. Ja. Hvad synes du, det siger om den udvikling, du har været igennem, hvor fodbold jo, kan jeg høre, mest har været en leg, sådan en stor del af dit liv. Så hvad synes du, det siger om, ja, om dit talent og din udvikling? Så jeg synes, at det viser meget, at det er aldrig for sent. At hvis man tror på sig selv, arbejder hårdt og tager chancen, når man får den, så skal den nok komme, hvis man tror på sig selv. Så det er jo den samme indstilling, jeg har nu med at komme her på Superliga-holdet. Så det er bare med at blive ved, og så når man får chancen en dag til at vise frem i en træningskamp eller noget, så er det bare med at tage den. Ja. Du kommer så til Brøndby, og det havde været lidt et sceneskift at komme til AC Amager Academy. Ja. Jeg forestiller mig, at det var et endnu større sceneskift, så at komme ud til masterclass her. Kan du prøve at beskrive lidt, hvordan det var for dig? Jo, igen, det var meget større, end det var i Amager jo. Omklædningsrummene, det var meget bedre, end det var på første divisionsholdet ude i Amager. Så det var meget specielt for mig. Og det der med alle omkring var bare mega gode. Nord Sømmergaard, som jeg var dengang, han var mega dygtig. Han pressede mig også meget og hjalp mig meget, da jeg kom. Så det var et meget svært, men fedt skift at tage. Hvordan vil du vurdere sådan din første tid i Brøndby, de første år i Brøndby? De første 3 måneder var nok de hårdeste. Jeg kommer ind i U19-trup. Det er 06'erne, de vandt jo U17-ligaen forrige år, hvor Sømmergaard stod. Så han har allerede skabt sig et godt navn i klubben der. Så jeg spiller jo faktisk ikke en U19-kamp. Det er for, det hele, faktisk hele første år. Så der har jeg stået meget i skyggen. Jeg har så nogle snakke med Esben, vores mentaltræner, om hvordan jeg skulle håndtere det, og hvordan jeg skulle bare fokusere på mig selv hele tiden. Og det hjalp også meget. Og så sidst så kom vi frem til en løsning med, at jeg skulle spille U17 i stedet for få minutter, og så vise mig frem på den måde, og det var det helt rigtigt, jeg gør. Ja. Hvordan var det? Fordi det er jo, altså det var så lige pludselig også en ny trup, selvom jeg ved, der godt er meget på tværs nede i kælderen og sådan noget. Men også det der med lige at acceptere at tage et halvt skridt tilbage måske. Var der noget i forhold til det? Altså der kan måske være, altså det ramte ikke min stolte overhovedet at rykke ned. For jeg kunne se, at det var det bedste at få spilletid, og jeg kom ind i en mega god 17-gruppe med Victor Kønte og Piltoft i spidsen, så det var en fed tid for mig, faktisk, ned på 17. Ja, og du får masser af minutter, og det kulminerer jo også lidt med den her pokalfinale, I spiller ude på Tingbjerg Ground mod Lyngby. Prøv lige at tage os igennem den dag, hvordan det var for dig at spille den pokalfinale. Det er jo den største kamp, jeg har spillet. Jeg har aldrig oplevet sådan, at der er så mange omkring en kamp, og ja, de kunne lige så, de præmisser, man får, det var kæmpestort. Men kampen starter jo, jeg får faktisk skolekort efter, jeg tror det er 10 minutter eller sådan noget. Ja, så ryger man jo ud i SBU-regler. Så ryger man ud i pokalen, ja. Så var ude i 10 minutter og tænker, ej, det, hvad sker der her nu? Så kommer jeg så ind igen, og så får jeg igen en lidt dårlig start, så scorer de i 90'erne. 2 minutter inden, at dommeren fløjt af. Og så skal vi straks på konkurrence. Ja, og så skal du, altså I går fra at mentalt kunne forberede jer på at juble, til at skulle mentalt forberede jer på en straffesparkskonkurrence, for den går direkte i straffe. Der er jo nogle meget, skal jeg sige, berømte, de er nok mest berømte sådan i Brøndby-kredse, men billeder af den her flaske. Jo, altså, vores målmandstræner Emil A.T., han har ikke længere nu, men han var der. Vi havde forberedt Lyngbys straffesparkskytter inden kampen, sammen i bussen på vej over. Så han har skrevet mig sådan et papir, hvor jeg kunne se overblik over, hvem sparkede, og hvem der nok sparker de tre første, og hvor sparker han, hvor han missede, hvor han scorede. Og prøv lige at tage os igennem den straffesparkskonkurrence. Altså den første var jeg sikker på, var rigtig efter, hvor vi havde snakket om. Han har sparket alle gange i samme tid. Og så redder jeg den, tænker jeg, det er vigtigt. Ja, det var en kæmpe forløsning. Jeg var rigtig, rigtig glad i det øjeblik. Og så nummer 2. Der står der jo, at han blev sparket i min venstre. Hvilket han også lidt gør, men den er lidt i midten, så jeg skal reagere og bruge min fod til at ligesom stoppe bolden. Og ja, så redder jeg så nummer 2, så tænker jeg, okay, hvad sker der her? Og så nummer 3 spark, der følte jeg bare, jeg var ovenpå.
Og jeg havde en meget, jeg var meget selvsikker med mig selv der, og tænkte, den tager jeg også, hvis jeg tager de to første. Det gjorde jeg så. Så du ender med at tage alle spark? Ja. Ja, hvad gik der gennem kroppen på dig bagefter? Men igen, det er sådan en følelse af, at det kan ikke være rigtigt. Jeg havde ikke set det. Altså, jeg havde ikke... Jeg troede med... Jeg plejer altid, man plejer at tage en eller to. Mm. Men at tage de tre første, det var helt, det var ret vildt. Det var, ja. Der var en keeper ved EM-slutrunden, der gjorde det. Costa? Ja. Ja. På Portugal, tror jeg. Ja, jeg så med. Jeg så ja. Men du gjorde det først. Ja, det gjorde jeg. Hvad var det... Altså, hvordan var det at slutte sæsonen på den måde, som du selv fortæller, at det startede vanskeligt, og så få lov at slutte med at være, altså, ikke for at tage noget fra de andre, men det er jo dig, der bliver den store helt, når du laver sådan en præstation i en straffesparkskonkurrence. Altså, der er jo ikke nogen bedre måde, man kan slutte en sæson på. Et af, vi vinder på KF-finalen, den er, jeg får sådan en stor rolle omkring kampen. Så der var jo ikke noget federe. Det viser også bare, hvor godt det er set af Brøndby, at jeg skulle rykke ned på 17 og få spilletid. Fordi hvad nu, hvis jeg ikke, hvor har jeg så været nu, og har stadig været her nu, og sådan nogle ting, man kan stille sig selv spørgsmål. Ja, fordi det kulminerer jo også, nu sidder jeg og laver godsøjne, fordi det er jo ikke fordi, at det, din karriere kulminerer nu, men du ender jo også med at komme med på træningslejr med Superliga-holdet. Ja. Men du må have haft en god sommer. Ja, det var mega fedt. Altså, ja. Det var noget helt andet at være med på træningslejr med første holdet. Jeg har været med mange gange før. Ja, også på i træningerne. Ja, på træningsbanen, men træningslejr, der kommer man helt tæt på... og også lære spillerne bedre at kende, og det var kæmpe stort, og det var jeg meget glad for, at kunne komme med på. Sådan som Thomas Mikkelsen, han var jo med, Pens havde jo ferie, ham kender du selvfølgelig fra det daglige, men sådan som Thomas Mikkelsen, er han en, man kan lære meget af, når man kommer op og møder som ung keeper? Helt sikkert, mega dygtig keeper. Man kan lære rigtig meget om, både i redningsspillet, og især verbalt, der er han meget, han er til stede i 90 minutter, hans udstråling, den er fantastisk, så det, man kan lære rigtig meget ham. Og han er også en skud, jeg snakker meget om i omklædning, og han hjælper mig også rigtig meget. Ja. Så ja, jeg er glad for, at han er meget mere omkring. Så hvad har du fået ud af det her første år, i forhold til, at du har været så relativt meget inden omkring Superliga-holdet, som du har? Altså, jeg har fået mere blod på tanden. Jeg har set, hvad det kræver, og hvad der skal til for at nå herop. Jeg har bare fået de her relationer med spillerne, og man føler sig mere en del af det. Selvfølgelig er jeg ikke det, men... man føler, at man kommer tættere og tættere på, og man bare skal blive ved, og at muligheden er der, hvis man viser sit værd. Mm. Og nu er der jo startet en ny sæson, og nu kommer kampene på U19. Mm. Så det går, altså... Ja. Altså, jeg spiller ikke de tre første kampe på U19. Så får jeg så chancen med OB, som er tophold, og de er rigtig gode. Tager vi svære 4-2, men jeg føler, at jeg har nogle okay aktioner, som jeg kan til tilbage og tænke, okay, det var godkendt. Ja. Så hvad er sådan målsætningerne for dig, den resterende del af den her sæson? Det er vel nok, at jeg skal blive ved med at træne med heroppe, og så få en masse spilletid på U19, og så bare udvikling, tror jeg, er det vigtigste, at jeg bliver bedre på hver dag, og tager pres til tronen hver eneste dag, og bliver bedre hele tiden. Ja. Det tror jeg er det vigtigste. Til dem, som måske ikke er ude at se så mange U17 eller U19-kampe, kan du prøve at beskrive dig selv som målmand? Man kan næsten godt høre det, når man kan høre, at du har spillet angriber kant frem til første års U17. Ja. Hvad for en type målmand er du? Som moderne målmand. Meget spillet med fødderne, hurtigt på stregen, tørste chancer til en vis grad i opspillet med fødderne. Ja, så hurtigt på reaktionerne. Sådan moderne målmand, vil jeg sige. Ja. Hvor meget har du rykket dig, siden du kom til Brøndby og kom ind i det her elitemiljø, som du ikke har været så meget en del af tidligere? Jeg kan godt mærke, at jeg rykker mig enormt meget. Altså, det her med at træne først, så er der, det rykker ind jo en rigtig meget. Også bare 19-truppen er der mega højt niveau i dagligdagen, så det, jeg rykker mig rigtig meget det år. Og altså, nu talte vi lidt om Thomas Mikkelsen før, hvis vi skal tage Patrick Pence med i det også. Det lyder lidt som om, at du... Og Pence måske lidt samme type som målmand. Er det helt forkert set? Jo, det synes jeg. Altså, vi har nogle af samme kvaliteter. Han er selvfølgelig niveau over. Men jeg vil sige, at vi er samme type målmand. Han er også en, jeg kan spejle mig meget i, og
ser mange videoklips af. Jeg har også fået tilsendt videoklips fra Kasper Angergren, målmandstræneren her på Superligaen. Af alle klips og pins aktioner i Superligaen. Så der kan jeg sidde og se, hvad gør han her, og kunne jeg også gøre det, og så jeg kan sidde og hele tiden lære af ham. Ja. Hvad hedder det? Hvem har været... Altså, hvem har du ligesom lænet dig op af, når du har været med og kommer som ung spiller og skal træne med, og altså voksne spillere i et... Så selvfølgelig Bischoff, som jeg spillede med i Amager faktisk. Han har hjulpet mig rigtig meget. Og så Thomas Mikkelsen, også Pence og Jakob Rasmussen, og der Greve var her også. Jeg synes faktisk generelt, at de alle sammen har været mega søde, og trænerteam må tage sig godt imod en, og ligesom fortælle sådan en gang, man her også. Også når man træffer kære, så siger det skal du gøre næste gang, fordi så bliver det super og sådan. Ja. Så jeg synes, det har været mega fedt. Så der er sket meget på det år, siden du kom til Brøndby. Mærker du en stor tro på dig fra klubben? Det synes jeg. Det gør jeg. Selvfølgelig er troen ikke nok. Man skal stadig vise, at de grunden til, at de tror på en. Men det synes jeg. Jeg kan godt mærke, at der er en tro på mig her, hvis jeg tager chancen og viser det. Så hvad er drømmen? Det er selvfølgelig at komme herind på stadion i dag. Det er det, 100%. Er det en stor drøm for dig? Altså, fordi jeg synes altid, det er meget sjovt at høre det, når jeg spørger, hvad er drømmen? Mm. Der er nogen, der siger Brøndby Stadion, og så er der nogen, der siger Real Madrid. Men du har ligesom det altså, fokus her. Jo, mit næste fokus, det er 100% på det her. Altså, jeg har jo siddet på tribunen meget og ser kampen udefra, og det stemning er noget helt specielt, og det finder man ikke andre steder i dansk fodbold. Så at opleve det som spiller, det vil være en kæmpe, kæmpe milepæl. Ja. Du virker også som en, der har taget Brøndby meget til dig. Altså sådan, at du er... Ja. Det er også, når jeg taler med folk i klubben, at alle taler enormt pænt om dig, sådan i forhold til, at du også giver noget af dig selv til dine omgivelser. Jo, altså Brøndby har vokset mega, mega meget på mig. Man kan godt mærke på ledelsen og spillerne, at de har respekt, og også den der stolthed der omkring klubben. Det er bare, ja, det er bare en mega fedt sted at være, og jeg nyder hverdag at være. Så det er perfekt sted for mig, i hvert fald. Og du er bare en glad dreng. Det er det, jeg hører. Ja, når jeg hører, der nyder at være, jeg ved, altså, som du selv siger, du har jo haft en lidt atypisk vej til elitefodbolden. Ja. Så du sætter også pris på det, kan jeg fornemme. Jo, jo. Altså, da jeg var U17-spiller i Amager, der havde jeg jo ikke engang første models fodboldstøvler. Og her får vi jo bare, så her tror jeg, jeg har 6 støvler, jeg kan bestille, eller sådan noget. Og dengang, der havde jeg jo anden model. Så det var lidt sådan, det sætter rigtig meget pris på, men måske de andre, de er bare lidt sådan, det har vi altid fået, og det er bare normalt, at de får det. Men jeg sætter pris på de små ting, som der er. Ja. Og det her, det var dit første interview. Ja. Kig sgu da meget godt. Synes du ikke det? Jo, jeg kan godt være, at jeg skal måske vende mig til de her tingene her, men... Lys og kamera. Ja. Det kan du lige så godt vende dig til. Ja. Men jeg synes, det gik godt. Det synes jeg også. Tak, fordi du havde lyst. Selvfølgelig.